Hej børn. Vi skal snart have et forløb om division. I har lært de 3 andre regningsarter, plus, minus og gange, og nu skal vi lære den 4. at dividere. Men hvad er det at dividere? Det betyder faktisk at dele. Det er, at hvis I for eksempel, hvis du lige har været ude og købt slik med nogle af dine venner, og I er 3 i alt, og I har købt en kæmpe pose slik, men I ved ikke, hvordan I skal dele slikket, så I får lige meget hver. Det kunne for eksempel, vi kan tage et eksempel, hvis Kasper og Jesper og Jonathan, de for eksempel, hvis de køber nogle M&M's, de har købt de her M&M's. De skal så dele dem mellem hinanden. Kasper han siger til at starte med, at han tager bare alle dem her. Så må det være fair. Så kan de få resten. Men det siger Jesper, det synes han ikke. Det synes han ikke, at det er ikke fair, fordi så får de ikke lige mange. Så siger Jonathan, jamen hvad med, at vi tager en af gangen, indtil der ikke er flere. Det synes de 2 andre er en god idé. Sådan så at de begynder at tage en af gangen. Indtil nu er der 2 i hver, og så er der nu er der 3 hver. 5 hver og 6 hver. Det vil altså sige, at 18 M&M's til Kasper, Jesper og Jonathan, hvis de skal dele dem lige mellem hinanden, så får de 6 M&M's hver. Jeg glæder mig rigtig meget til at dividere med jer i næste time.